Ja, klokken er 8, så det er tid til at sige god morgen og velkommen til lektion nummer 21. Det bliver en lidt anderledes lektion i dag, end vi har haft mange af de andre gange, og det gør det jo, fordi vi har vores prøve nummer 2 i dag. Og derfor så bliver klasseundervisningsdelen kortere, så i stedet for at jeg kører de der sædvanlige 3x45 minutter, så kører jeg kun 2x45 minutter i dag, således at de kan få 2 hele timer til prøven og alligevel nå at blive færdige inden klokken er 12. Lad os lige starte med at tage et kig på vores plan, som vi jo altid gør. Den skulle I gerne kunne se der. Og så vi er jo altså som sagt kommet hertil. Det er blevet den 22. april. Overskriften i dag er ulineære komponenter 2, og så står der transistor og forstærkerkredsløb, og det er ultimativt også der, vi skal hen i dag. Jeg starter dog med at bruge faktisk de første hele 45 minutter på at lave noget, der tilsyneladende kunne være repetition, men så faktisk viser sig ikke helt kun at være repetition, men i meget høj grad understøtter det, vi skal lave i de næste 45 minutter. Så skal vi som sagt have vores prøve, og der er det jo sådan, at den er frivillig. Den tæller ikke med som en del af eksamen, men jeg vil selvfølgelig stærkt anbefale, at I deltager i den, og at I afleverer den og får noget faglig feedback. I kan så sådan set være ligeglade med karakteren, hvis det er, at I kun får løst den ene opgave. Det er ikke så meget det, der tæller. Det, der tæller, det er at få en feedback og prøve det her med at arbejde på tid og være lidt under tidspres, som man godt kan fornemme, når man bliver udsat for den her slags ting. Og det ved jeg selvfølgelig godt, at det er sådan lidt et knoklearbejde, I kommer på der, når I skal sidde og regne på tid. Til gengæld så håber jeg, at I vil synes, at det kunne være rart med et lille frikvarter bagefter, sådan en times tid, måske halvanden, i den størrelsesorden. Jeg har i hvert fald sat tid af fra klokken er 11:45 og så ind til klokken er cirka 13:30 til det, som nogen vil kalde et underholdningsshow. Det vil jeg også gerne være med til at kalde det. Det er en mulighed for at få et indblik i, hvad der foregår bag ved nogle af institutternes tykke mure. Og de kan se meget tykke ud i disse dage specielt, fordi vi er låst inde hver for sig på hver sit værelse. Kommer ikke på institutterne og ser sådan set ikke, i hvert fald ikke fysisk, ret meget af de mennesker, som er dem, der underviser os. Så hvis I går og funderer over, hvad jeg egentlig laver ud over at undervise, hvad at DTU Space er for en størrelse, og hvad jeg har med det at gøre, så er I inviteret indenfor, og så vil jeg gerne have lov til at byde jer velkommen klokken 13:15. Det er absolut ikke noget, der er eksamenspensum. Det er som sagt et frikvarter, men det er selvfølgelig med særlig fokus på elektronik og elektronikkens anvendelser, eftersom jeg jo er uddannet elektroingeniør. Jeg gør teknisk set det, at jeg stopper Zoom-mødet, når vi er færdige med den første undervisning, og så håber jeg på, at jeg kan nå at få det downloadet og konverteret, inden vi så starter igen. Men vi bruger vores sædvanlige Zoom-link, og jeg skal nok gentage det, når vi er færdige med den her lektion. På mandag der skal vi så gøre den teoretiske del af de ulineære komponenter færdige, og det kroner vi hele værket med på næste torsdag og have vores sidste laboratorieøvelse. Så på torsdag har vi altså mulighed for at møde op fysisk igen, eller skal vi møde op fysisk igen og være sammen over i laboratorierne. Og det glæder jeg mig da allerede mægtigt til. I forhold til vores læringsmål, ja, så er vi jo kommet i gang med vores læringsmål nummer 5, det der hedder anvende dioder og bipolære transistorer i simple kredsløb. Og dioderne fik vi givet en ret grundig behandling sidste gang, vi gør dem som sagt færdige i dag, og så skal vi så i gang med den anden halvdel, nemlig de bipolære transistorer. Læringsmålet fylder 13% af vores undervisningstid, og der ligger 4 point i opgave 4, nærmere bestemt spørgsmål 4-3, og venter på jer til den 19. maj. Og så ligger der spørgsmål 5-2 og spørgsmål 5-3, og der ligger 9 ekstra point og venter på jer. Så altså alt i alt 13 ud af de 100 point, svarende til den tid, vi har brugt i undervisningstiden. Og de er typisk fordelt sådan, så at der er cirka en tredjedel af pointene på en diode, og cirka 2/3 af pointene på transistor. Så det er selvfølgelig ikke nogen hemmelighed, at de 4 point er dioden, og de 9 point er transistoren i den her sammenhæng.
det var sådan set, hvad jeg skulle sige, mens jeg delte skærmen med jer. Så skal jeg lige starte med at høre, om der er nogen spørgsmål til det. Det lader ikke til at være tilfældet. Så kan vi lige tage det lidt mere detaljerede program, hvis jeg ellers kan lade mig at fange mig selv her. Og den har vi her på det sædvanlige sted. Jeg starter som sagt med noget repetition af diode, og det vil jeg gøre gennem tre opgaver. Så de første 45 minutter bliver simpelthen 3 gange 10 minutter, hvor I får lov til at regne nogle opgaver. Og til det, der skal I bruge et dokument, som jeg gerne vil bede jer om at hente, og det vil jeg gøre med det samme. Det dokument, der hedder transistor1.pdf, det ligger i modulet, der hedder noter, inde på Learn. Og udover at I kan hente det derinde, så smider jeg det lige i chatten, så hvis I kan hente det derfra, så er det simpelthen så fint. Hvis det ikke virker for jer at hente det fra chatten, og det skulle være uploadet nu, så vil jeg gerne bede om at gå derind og hente det inde på Learn. Og det er fordi, vi skal starte ud med at lave en tegneøvelse, hvor vi skal gentage det, vi prøvede i mandags, nemlig at tage en karakteristik for en diode. Det er sådan en ting som den der. Og så indtegne en arbejdslinje, og så finde ud af, hvad spændingsfaldet over dioden er, og hvad strømstyrken gennem dioden er. Og I skal ikke lade snyde af, at dokumentet hedder transistor 1. Det er fordi, at længere nede på siden, der kommer der en transistor. Så skal vi også lige prøve en opgave med en diodemodel. Den er taget fra træningsopgave ZT3, så det er altså direkte en eksamensopgave kategori C. Og vi skal også kigge på en opgave med en lysdiode. Den er taget fra træningsopgave ZT1 og er også en kategori C-opgave. Mere om dem, når vi kommer til dem. Tegneøvelsen er faktisk også en kategori C, og den kan direkte en til en sammenlignes med de typiske diodeopgaver, der giver cirka 4 point, som ligger i rigtig mange eksamensopgavesæt. Den her konkrete opgave er bare ikke lige taget fra et eksamensopgavesæt, men alle tre opgaver er altså eksempler i kategori C, det vil sige præcis på det niveau, som I kan forvente, at en diodeopgave vil være i eksamensopgavesættet den 19. maj. Så vil jeg give jer en kort introduktion til, hvad en transistor er for en størrelse. Det gør vi så efter, vi har holdt en pause. Og så skal vi kigge på en transistoropstilling, og det er så her, I skal bruge dokumentet igen til at lave en tegneøvelse. Så vil vi studere en transistorforstærker, og der vil vi for sidste gang bruge dokumentet, som jeg har smidt i chatten til jer. Så er der som sagt prøve fra kl. 10 til kl. 12, og fra 12.15, og jeg har skrevet til spørgsmålstegn, men jeg er altså nødt til at gå 13.30, fordi jeg skal nå til Lyngby og til et møde kl. 14. Men det regner jeg også godt med, at vi kan, hvor jeg som sagt vil underholde lidt og fortælle om, hvad jeg går og laver, når jeg ikke lige underviser, og fortælle nogle sjove historier, forhåbentlig vil jeg synes, de er sjove fra det virkelige liv. Og så skal jeg lige minde jer om, at i hvert fald skal jeg minde nogen af jer om, der er 8, jeg ikke skal minde om det, fordi I har gjort det, der er åbnet for kursusevaluering, det blev der her i starten af ugen, og der er som sagt 8, der har været inde og svare på den, og jeg sætter altid enormt meget pris på at få jeres feedback, det er jer, der er kunderne her, og det er jer, der bestemmer, altså hvad der er skidt og kanel. Og ikke mindst kan man sige, at vi kører jo et noget usædvanligt format her i det her forårssemester på grund af corona, og I har jo været udsat for, I bliver udsat for lidt af hvert, kan man jo roligt sige, nystartet på studiet og så kastet ind i alt det her. Så I må meget gerne dele jeres gode og dårlige oplevelser med mig, hvis jeg kunne overtale jer til det. Og ja, jeg har skrevet please, fordi vi har jo ikke rigtig noget godt dansk ord, der dækker lige præcis det. Jeg skal lige høre, om der er nogen spørgsmål til dagens program, inden vi kaster os ud i det. Eller nogen, der havde problemer med at hente dokumentet, så skal vi lige have det ordnet. Nej, men hvis der ikke er nogen spørgsmål, så synes jeg egentlig bare, at vi skal kaste os ud i det. I skulle alle sammen have det dokument foran jer nu, hvor I kan se en diodekarakteristik, der ser sådan her ud. Jeg ved godt, der står noget andet på akserne, men der står også noget VBE og noget IB. Der er ligesom om, at der står VD og ID, fordi det er formen på karakteristikken, der er interessant, og skalaen er fuldstændig, som den skal være. Så det er kun lige de der bogstaver, I ikke skal tage jer af.
Ellers så ser kredsløbet, vi skal betragte, det ser sådan her ud, så det kan man ikke se på dokumentet, men det kan man så se her. Vi har en kilde, en kildespænding på 1,6 volt. Så har vi en modstand, og den plejer vi jo at kalde RD, når det foregår i et diodekredsløb på 80 k, altså 80 kilo ohm. Og endelig så har vi så vores diode anbragt, som vi plejer at anbringe den, så det er altså ikke en senerdiode, det er en helt almindelig diode, anbragt således, at vi vil forvente, at der løber en strøm den her vej igennem dioden. Der har vi spændingsforskellen hen over dioden VD og strømstyrken gennem dioden ID, der jo er henholdsvis de to ting, vi ser på tegningen herover. Og det vi jo sådan helt konkret lærte sidste gang, nu får jeg en anden form for baggrundsstøj. Der sker åbenbart spændende ting her i dag. Det vi lærte sidste gang, at det er, at når vi har at gøre med en ulinær komponent, så kan vi ikke bare opstille formler, sådan som vi plejer at gøre det. Vi kommer til at mangle en ligning, om man så må sige. Og det er jo fordi, at hvis det bare havde været et kredsløb, der består af modstande, så havde vi haft en Ohms lov for hver af komponenterne. Det har vi ikke i et diodekredsløb, fordi der ikke er en ligning, der gælder for dioden. Men vi har jo så til gengæld en tegning. Det vi fandt ud af sidste gang, det var, at det var smart at tage kredsløbet og så egentlig opstille de ligninger, vi kan opstille. Og så ende ud med at lave en ligning, der beskriver en sammenhæng imellem ID og VD. Og vi valgte at skrive den på den form, hvor det er ID, der står isoleret, fordi så får ligningen en form, der hedder Y er lig med, og så et eller andet, der afhænger af X-værdien. Det giver nemlig en graf, vi kan tegne ind på karakteristikken sammen med dioden, og så kan man sige, at ligningerne, det er dem, der tilfredsstiller resten af kredsløbet, altså de lineære komponenter, og karakteristikken er den, der tilfredsstiller dioden. Og der, hvor de to kurver mødes, der er både kredsløbet og dioden tilfreds, og det vil så være der, vi rent fysisk ender med at have vores diodespænding og vores diodestrøm. Det var sådan det, der var udgangspunktet. Når vi stillede de ligninger om, så endte vi med at få et udtryk, der så sådan her ud, VS minus VD. Det kom egentlig basalt set af noget KVL, kombineret med Ohms lov, eller Ohms loven kom ind der, der kom til at stå divideret med RD på den her måde her. Og VS og RD, det er jo de værdier, vi har fået opgivet, så det betyder sådan set, at i vores konkrete tilfælde her, der kan vi opskrive, at ID er lig med 1,6 volt minus VD divideret med 80 kilo ohm. Den her ligning, det er så en ligning, der har en form svarende til en ret linje, og en ret linje med negativ hældningskoefficient. Tingene står arrangeret lidt anderledes, end vi er vant til det fra matematik, men jeg viste sidste gang, at man kan faktisk godt skrive det om, så det får formen A, AX plus B. Men vi lader det bare stå på den her form, fordi nu ved vi godt, at det er en linje, og så kan vi jo godt finde ud af at tegne sådan en. Den har som sagt negativ hældningskoefficient, for der står minus foran vores x-værdi, der jo så ikke hedder x her, men hedder vd, fordi det er en fysisk størrelse og ikke ren matematik. Når vi skal tegne en linje, så skal vi bruge to punkter, og sidste gang lærte vi noget om, at der er nogle punkter, der kan være smarte at bruge. Jeg kaldte dem gratis punkter, og det er fordi, at de er særlig nemme at regne med. Det man jo gør, man vælger to tilfældige x-værdier, og der jo så hedder VD-værdier. Og dem, der giver gratis punkter, det er værdierne 0, og så den, der svarer til VS, fordi at de giver nogle særlige pæne punkter. Men jeg kan så godt se, at VS er nok ikke noget vist valg her, fordi skalaen hernede går kun til 1,0, og der er langt ud til 1,6, så jeg har ikke lyst til at konstruere den ekstra del af linjen. Så jeg tror, jeg går med et andet punkt. Og det ender så med, at vi skal have valgt to punkter, altså to tilfældige x-værdier. Jeg tror sådan set godt, jeg kunne finde på at vælge VD lige med 0. Fordi så er det i hvert fald nemt at beregne, hvad ID bliver. Og så vælger jeg et eller andet andet. Og så bestemmer jeg ID af det, jeg har valgt.
Der skulle lige have stået ID er 0. Og så skal der stå ID, er det et eller andet. Og så regner jeg ud, hvad den tilhørende y-værdi bliver. Så har jeg to punkter, hvis koordinater jeg kender, altså 0, den her værdi og den værdi, den værdi. Det plotter jeg to punkter ind, tegner linjen, og så er jeg, har jeg beskrevet den lineære del af kredsløbet. Og så mangler jeg sådan set kun at aflæse et skæringspunkt og finde et svar. Det tænker jeg, at det har I mod på at lige prøve kræfter med. Så det er altså bare lige at få regnet ud, hvad ID er 0 bliver, få valgt den anden værdi, regne ud, hvad ID bliver, tegne stregen og aflæst af skæringspunktet. Jeg var lige ved at sige, at det er 1, 2, 3 beregninger, og så er det et punkt, der skal aflæses. Hvis jeg nu er rigtig flink, så siger jeg 1, 2, 3, 4, 5 småting på 5 minutter. Jeg skal lige høre, om opgaven her giver mening. Der er ikke nogen spørgsmål til den. Eller var der? Jeg svarer bare, at den gav mening. Nå, okay, tak. Så hvis der ikke er nogen spørgsmål til den, ja, så kan jeg lige sige, at sådan et spørgsmål her, det vil give 4 point i en eksamensopgave, og det svarer til 9 minutter og 36 sekunder. Men I får som sagt 5 minutter, til gengæld har I lige haft lejlighed til lige at tænke lidt over den her, mens jeg gav introen. Så 5 minutter, værsgo, sæt i gang. Sten Myber i 6. Undskyld, jeg har så meget baggrundsstøj. Jeg hørte simpelthen ikke, hvad du sagde. Gider du sige det igen? Ja, selvfølgelig. My, det er minus 6, ikke? Jo, det er det. Altså mikro eller my, det er minus 6, det er rigtigt. Sten, kan det altid godt betale sig at sætte, jeg kan se, at du har sat over, altså den øverste del af brøkken til at være 8, så det bliver 10. Kan det altid godt betale sig bare at sætte den sådan, så det giver det samme som den kombinerede modstand? Hvis du forstår mit spørgsmål. Ja, det kan det jo nogle gange godt, fordi så giver det et pænt punkt, altså det man kalder et gitterpunkt. Her valgte jeg det faktisk ud fra et andet kriterie, og det var, at jeg valgte den halve VS, og det er jo fordi, jeg ved, det er en ret linje, så jeg ved, den begynder i 20, og jeg ved, at ude ved VS, at der er den kommet ned til 0, så ved jeg, hvis jeg vælger den halve VS, og det var så 0,8, så er den jo kommet halvvejs ned, og så er den på 10, så det var derfor, jeg valgte lige præcis det valg. Okay.
Det var 5 minutter, og jeg ved selvfølgelig godt, at det var lige at stramme den i forhold til, at jeg sagde, at man har 9 minutter og 36 sekunder til eksamen. Forhåbentlig har jeg så også understreget, at sådan en opgave som den her, det er faktisk ikke en, man skal være bange for. Man vil som regel, hvis kredsløbet er mere kompliceret, så vil der altid være sådan, at der er et spørgsmål foran, hvor man skal bestemme en TVNing-ekvivalent for resten af det lineære kredsløb. Og så vil man få at vide, hvad VT og RT er, og så vil der så stå vis, at TVNing-ekvivalenten er det her. Det har vi talt om. Så pointen er altså, når der kommer sådan et spørgsmål som det her, så vil man starte ud med at vide, hvad har man af spænding, hvad har man af modstand, og så ved man, at kredsløbet ser sådan her ud. Så man kan direkte gå i gang med at skrive den her ligning op, så er det eneste, man skal gøre på de 9 minutter og 36 sekunder, få valgt 2 punkter, få dem plottet ind, og jeg valgte så punktet 0,20 mikroampere. Det var tydeligvis på figuren. Det andet gratis punkt, der hedder VS,0, det ville være 1,6,0. Det var som sagt ikke på figuren. Derfor valgte jeg den halve VS, som jeg så også blev spurgt om undervejs. Og det gjorde jeg, fordi jeg ved, at det er en ret linje. Så, og jeg ved, at den starter i 20. Jeg ved, at den skal ned til 0 ude ved VS. Så ved jeg, at den er kommet halvvejs ned, når jeg er kommet hen til den halve VS. Og det var derfor, jeg lige præcis valgte det der punkt. Altså 0,8 volt og 10 mikroampere. Alle mulige andre valg havde selvfølgelig været akkurat lige så gode. Og man kunne have valgt punktet 1 volt, så det er herude. Så havde man fået 7,5 mikroampere. Det er jo stadigvæk et pænt tal. Det er faktisk også et gitterpunkt i forhold til skalaen herude. Så havde det bare ligget der, og det havde selvfølgelig givet den samme linje. Og så er der tilbage kun lige at aflæse x-værdien, altså de 0,6 volt, kan jeg jo så se her, og y-værdien, der er de 12,5 mikroampere. Så det er det, der vil være i sådan en opgave. Så vil der i en eksamensopgave ofte lige være et lille ekstra spørgsmål, der hedder bestemt den effekt, der afsættes i dioden. Og der skal man selvfølgelig bare gange de der 2 tal sammen, og så få den rigtige enhed på. Så det er det eneste, der er udover. Så når jeg giver jer 5 minutter her, så er det faktisk at stramme den i forhold til, hvad I har til eksamen. Men det er sådan en opgave, hvor jeg siger, der ligger altså 4 point der i sådan en opgave, typisk, eller 4%. Og det synes jeg personligt, at det er et rigtig ærgerligt sted at ikke gå ud og hente 4, synes jeg, forholdsvis nemme point. Jeg kunne godt komme i tanke om 4 point, der kræver noget mere opmærksomhed. Så derfor reklamerer jeg også meget for, prøv nu lige at få vendt jer til lige at løse den her slags opgaver. Det er faktisk ikke så svært. Jeg skal lige høre, om der er enten med at komme spørgsmål til det. Jeg har et spørgsmål. Ja, værsgo, Hamad. Altså, jeg forstår godt meningen ved, at du har valgt et punkt og beregnet ud fra det her. Men jeg har lavet det samme på samme måde, men jeg kunne ikke være sikker på, hvor højt jeg skulle placere den her punkt hen. Du kan sådan set vælge, hvad du har lyst til. Man kan sige, det er en dårlig idé at vælge noget, der er alt for tæt på startpunktet, fordi så får du 2 punkter, der ligger tæt på hinanden. Det giver lidt mere usikkerhed, når du skal tegne linjen. Så et eller andet ude i nærheden af, hvor skalaen ender. Som jeg sagde, altså den halve VS, den kan nogle gange være smart, fordi så får man den halve startværdi. Og hvis den heller ikke er på figuren, så vælg anything else. Jeg tænker på, at det er ligegyldigt, så hvor høj punkter, jeg placerer. Altså, jeg forstår godt, det er på vandret tangenten, der er sådan 0,8, du har lagt på. Men hvis jeg placerer den højere op, vil det ikke ændre mening? Altså, nej, svaret, det ændrer ingenting. Nej, det ændrer ingenting. Som jeg sagde før, hvis jeg nu havde valgt at gå med 1 volt i stedet for, så havde der selvfølgelig stået VD er lige med 1 volt, og så havde der stået ID af 1 volt, så havde der stået 1,6 minus 1, det giver 0,6 divideret med 80K, det giver 7,5 mikroampere. Så havde jeg simpelthen bare placeret punktet her i koordinatet 1,0 og så 7,5 mikroampere. Kan du se, at det ligger på præcis den samme linje? Ja, det kan jeg godt se. Og derfor, når jeg tager linealen og tegner linjen, så rammer jeg stadigvæk det der punkt, og det er det der punkt, der er mit svar. Det der er bare en hjælp til at komme derhen. Det er det der, der er mit svar og mit facit, og det bliver det samme. Okay, nu giver det mening. Yes, så fik jeg svaret på spørgsmålet? Det har du svaret med. Godt. Så skal jeg lige høre, om der er andre ting. Jeg har et spørgsmål. Ja, værsgo.
Nu talte du om, at der kunne være til eksamen, at man også skulle udregne den effekt, der bliver afsat, mm-hmm. og så have den rigtige værdi på bagefter. Vil det rigtige værdi så være my watt? Ja, det vil det faktisk. Det vil være 0,6 og så gange 12,5, og så vil enheden så blive mikrowatt i det her tilfælde. Mikro, okay. Ja, tak. Andre ting? Det lader ikke til at være tilfældet. Jamen, så tager vi da bare en opgave mere. Det er så en opgave, der til eksamen vil man vil have 12 minutter til, fordi det er en opgave, der typisk vægter 5%. Den er taget direkte fra et træningsopgavesættende, så det er en ren kategori C. Man får givet det her en kredsløb. Der er et par kilder der, en spændingskilde og en strømkilde. Der er et par dioder. Man får at vide, at man må antage, at dioderne er ideelle. Der stod også i opgaveteksten, at det betyder, at knæspændingen kan antages at være 0. Så det var det der med, at man kunne antage, at hvis en diode det leder strøm, så er der ikke noget spændingsfald over den. Og til gengæld kunne man så antage, at dioden ikke leder strøm, hvis spændingen er mindre end, end 0 volt. Og så er der et meget simpelt formuleret spørgsmål. Vis, at dioden D1 kan beskrives ved tilstanden off, og dioden D2 kan beskrives ved tilstanden on. Sådan stod det formuleret i opgavesættet. Jeg har lige kortet det lidt og bare skrevet R, for at det ikke kom til at fylde alt for meget på tavlen. Her skal I bruge de såkaldte diodemodeller. Hvis I kan huske dem, så er det rigtig fint. Ellers så kan I finde dem på panel 9 fra forrige lektion. Det er af tavlebillede 3, altså den hvide tavle. Så I går bare ind under tavlebilleder, og så finder I tavlebillede 3 til lektion 20. Så opgaven er, I skal gøre, I skal tegne kredsløbet igen. Så I behøver ikke tegne det der, men tegne kredsløbet igen, hvor I indsætter de relevante diodemodeller. Husk nu, at der er noget med nogle betingelser, man skal have med, så hvis der er en ID, man skal kontrollere, så skal man lige huske at have den med, og tilsvarende, hvis der er en VD. Ellers er det jo en klassisk øvelse. Vi skal have sat nogle navne på strøm og spændinger for den der, vi skal have sat nogle navne på strøm og spænding for den der, og så skal vi have indsat modellerne. Så er det en god idé. Man skal ikke i en eksamensopgave, men det er en rigtig god idé at lige gøre sig klart, hvad er det egentlig, jeg skal vise. Og der skal I ned og kigge på betingelserne, som står på det der tavlebillede. Og så er det ellers bare klassisk beregning. Jeg kunne foreslå, men det er ikke givet. I skal gøre det i den rækkefølge. Noget KCL i hvert af de der tre punkter. Når I har gjort det, så har I fundet alle strømstyrkerne i kredsløbet. Så er noget Ohms lov, så har I også fundet de der to spændingsforskelle. Og så kunne man til sidst lave en KVL i venstre sløjfen. Men det synes jeg egentlig, I skal prøve kræfter med. Og I får ikke hele 12 minutter. Jeg strammer den nok, ligesom jeg gjorde før, så skal vi gå med 8. Spørgsmål til opgaven, inden jeg sætter jer i gang. Det lader ikke til at være en tilfælde, så hedder det 8 minutter. Værsgo, sæt i gang. Sten, jeg har faktisk et spørgsmål. Ja, værsgo. Men det er bare sådan overordnet til netop sådan en her opgave, fordi jeg var fraværende, da du forklarede det sidst. Ah, okay. Så jeg er ikke helt sikker på... Så kan på... jeg lige sige, så kan jeg anbefale, at du lige går ind og ser... videoen fra sidste gang. Og der ligger faktisk en opgave af den her slags her. Det er det sidste, jeg gennemgår, inden jeg sætter grupperegningen i gang. Så det ligger cirka 2,5 timer inden, eller cirka 2 timer og 20 minutter inde i videoen, vil jeg tro. Og der regner vi faktisk præcis en opgave af den her type. Og det er tavlepanel nummer 11. Så det fulgte umiddelbart efter, jeg havde introduceret de udmodellerne. Okay, tak. Men derfor må du gerne spørge alligevel. Det var bare lige et godt råd, eller det var et sidespring. Men du må gerne spørge alligevel. Ja, jamen det er bare det der med, når man skal indsætte modeller og vise, at D1 og D2, de henholdsvis er off og on. Jeg forstår ikke helt, hvordan, fordi jeg kiggede nemlig på tavlebilledet, og der var det, at du på den, hvor du skal vise, at den er on, at der sætter du en ledning. Det gør jeg nemlig. Egentlig sætter jeg en spændingskilde, når den er on, men fordi at jeg får at vide, at den spændingskilde kan jeg antage er 0 volt, så er det, jeg sætter en ledning. Så det vil sige, at det du siger, det er, at D2, den skal jeg sådan set lave til en ledning. Men ledningen er ledsaget af noget mere, og det var det, jeg lige pointerede, at det er faktisk vigtigt at huske. Den er ledsaget af et strømsymbol, så strømsymbolet ID2,
det er sådan set ikke gået væk. Altså, der er en diodestrøm her. Og det er nemlig vigtigt, fordi det betyder faktisk, at så knytter der sig en betingelse til ID2. Nærmere bestemt, at jeg skal vise, at ID2 er større end 0. Det kan du se på tavlebilledet. Der står ud for oven, så står der betingelse, og så står der, at ID er større end 0, og nu hedder den jo så selvfølgelig bare ID2. Så derfor bliver det her den ene af de ting, jeg skal vise, og det er så det, der skal komme ud af, når jeg laver de her beregninger. Det var på den der på tavlebillede 3, ikke? Ja, altså tavlebillede 3 fra sidste gang, ja, okay. Som er mærket panel 9. Yes. Eller det er faktisk 9-10, fordi der hører en kogebog til, som er 10'eren, og det er sådan set den, vi er i gang med at gennemgå. Men selve modellerne er beskrevet på 9. Okay, altså der bare laver KCL og Ohms lov. Ja, det er det nemlig. Så skal du selvfølgelig have den anden model sat ind også, og det er jo så off. Og nu tror jeg, folk har haft tid til at tænke over det, og den kan jeg jo se, at den er en afbrydelse. Og den er altså ledsaget af en diodespænding, og selvfølgelig sat med plus og minus, sådan som det originalt var sat på dioden. Og det, jeg skal vise for, at det er sandt, at dioden er off, det er jo så, at jeg skal vise, at VD1 er mindre end VK, og VK har jeg fået oplyst til 0. Så det ender med, at det er de to ting, jeg skal vise. Så nu har jeg et kredsløb, nu har jeg det, jeg skal vise, og så kan jeg sådan set, og så står der jo i kogebogen, det flabet gør, som du plejer, og det er jo så det, jeg går i gang med her. Og jeg starter altid med at sætte navn på alting. Sådan der. Kasper, var det svar på det, du spurgte om? Ja, det var det. Fordi så er det vel bare, når man skal finde VD1, så er det vel bare at finde ud af at lave KCL på det hele. Så ved man vel fra det blå punkt til det gule punkt, hvad spænding der løber der. Ikke ud fra KCL. Nå, for KVL, jeg laver maske. Men det kunne være, det var derfor, jeg havde plads til en KVL hernede. Ja, det giver sgu mening. Så tak for det. Og specielt en KVL i venstresløjfen, fordi at hvis jeg har ohmet de der to, så har jeg en spænding, jeg kender der, jeg kender en spænding der, jeg kender en spænding der, og så kan jeg bestemme den spænding der. Men så skal man, når man laver KVL der, så skal man vel bare gå ud, eller lave det som om, at der er en ledning, eller hvad man skal sige. Det var VD1. Og selvom der er en afbrydelse. Altså, der kan jo sagtens være en spænding, selvom der er en afbrydelse. Så man skal egentlig ikke tænke nærmere over, at der er en afbrydelse. Man skal bare egentlig gør det, man har fået besked på. Lav en KVL. Alle de spændingsforskelle, der er rundt, har et navn. Der er 9 volt, der er VR1, der er VR2, og så er der en spændingsforskel der, som jeg ikke kender. Opskriv KVL'en som den gåtur, der vil være den der vej rundt. Så det bliver sat lige med 0. Jeg har en ligning med en ubekendt. Den kan jeg finde. Tallet skal være negativt, så har jeg vist det, jeg skal. Okay. Det giver god mening. Tak for det. Selv tak.
Sten, jeg har lige et off-topic spørgsmål, hvis jeg må det. Det må du i hvert fald meget gerne. Jeg sætter bare lige to streger under mit facit her, og så kan jeg vende mig om. Ja. Hvad det hedder om, det er vores eksamen, Sten. Det er fordi, at min kæreste, hun skal opereres i øjnene. Og jeg vil høre, hvad tid vi startede, fordi at hun startede, om jeg kan nå at hente hende. Det ved vi faktisk ikke endnu, fordi det bliver altid først offentliggjort i den sidste undervisningsuge, før eksamen begynder. Og det er under normale omstændigheder, fordi at de skal have lokaleplanen til at gå op. Nu er det lidt anderledes i år, fordi det er hjemmeeksamen, så jeg vil forvente, at alle får standard timeslottet, så det hedder fra klokken 900 til klokken 1300. Okay, perfekt. Super. Men du må ikke hænge mig på det, fordi jeg har som sagt ikke fået det bekræftet endnu, så det er ikke officielt. Det er mere bare sådan, så lige for, så kan jeg i hvert fald stadig hente hende, ellers må vi finde en backup, så må det være taxa jo. Men, super, tak. Det var så lidt. Ja, men det var så 10 minutter, og jeg startede med at tegne kredsløbet op. Jeg brugte vores diodemodeller. Den, der var oven, det var D2. Den bliver jo så til en spændingskilde, som har værdien VK. Men en spændingskilde på 0 volt, det er det samme som en ledning. Det er det, der står oppe i øverste højre hjørne, efter den prikkede streg på tavlebilledet. Men det, der er vigtigt, det er, at jeg skal huske at medtage strømstyrkesymbolet. Og det skal jeg, fordi at en diode kan godt være on og blive til en ledning, men så skal jeg huske at kontrollere den betingelse, der følger med tilstanden on. Og det er, at jeg skal kontrollere, at diodestrømmen, og det er så i det her tilfælde ID2, den skal være større end 0. Det står lige til venstre for den prikkede linje på tavlebilledet. Den anden diode skulle jeg vise for off, og den bliver så til en afbrydelse, og den kommer også med en betingelse. Den er nemlig knyttet til spændingsforskellen, derfor har jeg skrevet spændingsforskellen på her. Den hedder så, hvad hedder det, VD på tavlebilledet. Her hedder den VD1, så jeg kan kende forskel. Og betingelsen siger, at jeg skal kontrollere, at diodespændingen bliver mindre end VK. Og VK, det er jo den samme herover igen, har jeg fået oplyst til 0. Så derfor ender det med, at betingelserne bliver kontrollere, at VD1 er mindre end 0, og at ID2 er større end 0. Og at der står vis, det er altså udelukkende for at fortælle jer, hvad I skal gætte på af diodernes tilstand, så I ikke kommer til at gætte forkert. Ellers er det... Nu i din anden KCL, har du ikke kommet til at skrive ID1 i stedet for ID2? Det kan da godt være. Jo. Yes, giver det mere mening. Ja, tak for det. For ellers, det er helt klassisk KCL, jeg laver. Det blå punkt, der laver jeg nu ikke rigtig noget KCL. Jeg konstaterer bare, at når man sidder i serie med en afbrydelse, så må IR2, den må være lige med 0. Og så laver jeg så en KCL i det gule punkt, og der har jeg 20 milliampere med minus, fordi de peger ind i punktet. Jeg har ID2, ganske rigtigt Jonas, som peger væk fra punktet, og så har jeg så 0, fordi der er en afbrydelse herop. Og det betyder, at ID1 så bliver vist til at være 20 milliampere, og det er jo større end 0, så det var faktisk den ene af de ting, jeg skulle vise. Så er det ellers bare Ohms lov på den ene modstand. På den anden modstand, 1K gange 20 milliampere, 20 volt, og 2K gange 0, det giver 0 volt. Det er, der ikke, det er ikke særlig meget spændende. Og så mangler jeg faktisk kun lige at lave en KVL, der hedder, jeg starter herover minus 9 volt, og så plus VR1, den var 20 volt, plus VR2, den var 0 volt, det var den, jeg lige havde fundet, plus VD1, som jeg ikke kender, som er den, jeg gerne vil finde, skal være lige med 0. Så står der et regnestykke, der, hvor det bare handler om at løse en ligning. De 9 volt ryger over på højre side som plus 9, men de 20 bliver til minus 20. Så plus 9 minus 20, det giver minus 11 volt. Ja, 0 bidrager ikke særlig meget. Og minus 11 volt, det er jo mindre end 0, som var det, jeg skulle vise. Og derfor så er den betingelse så også ok. Så nu har jeg vist, at begge dioderne lever op til deres betingelse. Det skal jeg lige høre, om det gav anledning til, at der var nogle spørgsmål. Det gjorde det ikke. Det var godt. Så tager vi lige en sidste hurtig en, og det er sådan en, der kan klares på ganske få minutter. Og nej, det er ikke den der, det er en transistor, det er meget mere spændende. Tager vi efter pausen.
Den sidste vil normalt give 7 minutter, og, eller vil man normalt have 7 minutter og 12 sekunder til, for det er sådan et underspørgsmål, der vægter 3%. Og situationen er her givet, vi har et digitalt kredsløb. Det bliver selvfølgelig forsynet med 5 volt på VCC henholdsvis GND. Så har vi en aktiv lav lysdiode. Vi kender den fra i torsdags, da vi byggede trafiklys. Der var nogle af dem aktiv lave. Så den sidder mellem forsyningen og outputtet. Om det digitale kredsløb, der får man nogle informationer. Man får at vide, at når outputtet er lavt, så må man antage, at spændingsforskellen hernede, altså Vx, at den er lige med 0,5 volt. Det er sådan, man finder i databladet, og det skal vi snakke nærmere om 14 dage i lektion 25. I databladet kan man også se, at en digital komponent som den her type, den kan maksimalt tåle, at der løber 20 milliampere i dens output. Hvis der løber mere end det, så kan man ikke være sikker på, at den virker efter hensigten. Så det er altså nogle informationer, man får om en digital komponent. I diodens datablad har jeg så fundet ud af, at hvis strømstyrken gennem dioden er større end eller lige med 10 milliampere, så lyser den rent faktisk. Og jeg har også fundet ud af, at man kan med en rimelighed antage, det er nok en rød lysdiode, at VK, altså diodespændingen, er lige med 1,7 volt, når dioden lyser. Og vi vil gerne have den til at lyse, så det er altså lidt det samme som at sige, at diodespændingen er 1,7 volt. Opgaven er meget simpel. Bestem en lovlig værdi for den der. Den får I lige lov til at bruge 5 minutter på, og så kan vi holde pause sådan 10 minutter i. Og I får lige lov til at tænke over den et minut, og så kommer der lidt hjælp. Og jeg lover lidt hjælp. En KVL rundt i hele yderringen her er sådan set et godt sted at begynde. Sten, må jeg spørge noget? Undskyld, vil du spørge noget? Ja, altså jeg ved ikke, om jeg skal tage det efter, fordi det har noget med resultatet at gøre. Så tager vi den lige efter, er det i orden? Okay. Jo.
Ja, det var 5 hurtige minutter, men der er faktisk også kun 2 ting, man skal gøre i den. Man skal lave en KVL, og man skal selvfølgelig huske, at duen, eller det ligger jo sådan implicit, at duen er åren. Vi vil gerne have den til at lyse. Og for åren, der gælder der jo, at VD er lige med VK, så det er derfor, det er interessant at få at vide, hvad VK er for duen. Ellers er det jo bare en klassisk KVL, minus 5 volt, plus VRD, det er den kender jeg ikke, plus VD, og det er jo så den, der er lige med VK, 1,7 volt, plus VX, det er den, der er 0,5 volt, skal være lige med 0, så jeg har ganske enkelt fulgt den her sti her rundt. Så kan jeg nemlig finde ud af, hvad spændingsforskellen bliver hen over modstanden, og det kan jeg se, at den er faktisk, at den ender så faktisk med at blive 2,5 volt, og der indgår jo bare de her 2 informationer, jeg har fået. Og så ved jeg, at diodestrømmen skal være maks 20 milliampere, og den skal være minimum 10 milliampere, for hvis den er mindre end 10, så virker skidtet ikke. Hvis den er større end 20, så virker den der ikke. Så det er mine begrænsninger. Og så har jeg gjort det. Det behøvede man ikke gøre til eksamen, men jeg har så lige gjort det for at illustrere det. Har prøvet at regne ud både, hvad bliver den maksimale og minimale værdi. Og det er klart, når jeg skal have det maksimale resultat, så og strømmen står i nævneren, ja, så er det den mindste strøm, der giver det største resultat. Det bliver 280 ohm, og omvendt, den største strøm giver den mindste modstand, det er 140 ohm. Så jeg skal vælge et eller andet, der ligger her imellem. Og man kunne jo for eksempel vælge 221 ohm, sådan som jeg havde gjort det i øvelsesvejledningen til sidste gang. Nu ved I, hvorfor jeg har valgt den værdi. Jeg kunne også bare have sagt, at strømmen skal ligge mellem 10 og 20 milliampere, så jeg går med 15. Og så havde jeg selvfølgelig fået et resultat, der havde ligget midt imellem de to ret tæt på resultatet her. Det giver 210 ohm, hvis man vælger det, der ligger midt imellem. Og det er jo heller ikke langt fra den her. Og alt, hvad der ligger i det her interval, er sådan set lovlige. Den skal jeg lige høre, om der var spørgsmål til. Og Mahmoud, du havde et spørgsmål til den. Er det rigtigt, eller har det løst sig, mens da jeg lige lavede den her korte gennemgang? Altså, der svarer lige på det. Så er det meget fint. Okay. Andre spørgsmål? Eller, jeg kan ikke tillade mig at sige andre spørgsmål, for der har ikke været nogen. Men spørgsmål til den? Ja, jeg vil faktisk gerne spørge, Sten, den der VX. Ja. Præcis, hvor er det, den spændingsforskel sker over? Sker den gennem den chip der? Ja, det gør den. Det er en spændingsforskel, der opstår inden chippen, og det er derfor, jeg skal bruge chippens datablad for at finde ud af, at det er den værdi, som vi har. Det bliver meget tydeligere næste gang, når vi rent faktisk lærer, hvad der sker inde i chippen, og det lægger så op til, at jeg i den sidste uge vil snakke om databladet, og hvad der kan hentes af spændende informationer derindefra. Okay, tak. Men altså et udtryk for, at et lavt output fra en digital komponent ikke altid er 0,00 volt, men at det faktisk godt kan være en lille værdi, men det skal bare være tæt på 0. Så kan man godt genkende det som et digitalt nultal. Så var det svaret til dig, Thomas? Det var det, tak. Andre ting? Det ser jeg ikke ud til det. I må selvfølgelig gerne spørge i pausen, men ellers foreslår jeg, at vi tager pause. Klokken er 08.53, så vi holder pause til 3 minutter over, altså til 09.03. Sten, ved du egentlig, om vi må tage på DTU og regne opgaver? Vi må mødes her, hvis vi har en negativ test? Ja, altså sådan har jeg opfattet det, og jeg ved, at på Lyngby er der studerende, der sidder og lige præcis gør det der i de forskellige bygninger. Ja. Så jeg kan ikke se, at der skulle være nogen forhindring i forhold til det. Jeg kan jo lige få til, at i forhold til laboratorierne, så sidste gang lagde vi mærke til, at der hænger sedler på dørene, hvor der stod maks 10 personer. Og det har jeg så gravet lidt i og fundet ud af, altså nu var vi heller ikke mere end 10 personer derinde, men de sedler gælder nemlig lige præcis, hvis I kommer på egen hånd og sidder derinde, så må I maks være 10, hvorimod at jeg måtte faktisk have 20 derinde, fordi det har jeg oprindeligt ansøgt om, så den tilladelse gælder stadigvæk, så egentlig kunne vi bare have glemt alt om de sedler der, og så længe vi holdt os under 20 i torsdags, altså nu er det fint, at vi fordelte os, men sedlen hænger der, fordi I må være i laboratorierne. Og hvis I må være i laboratorierne, må I selvfølgelig også regne opgaver, altså det er min tolkning af det. Så vi kan godt mødes og så sidde inde i laboratorierne og regne eksamensæt? Ja, og I kan sådan set også sidde, hvis der er nogle tomme klasselokaler. Altså
der er jo stort set tomt på campus. Det er også derfor, jeg har kunnet reservere det store auditorium, selvom jeg jo egentlig kun har et lille forårshold. Jeg plejer aldrig at kunne reservere laboratoriet om foråret, fordi der er andre større kurser, der har det. Men altså, der er rimelig tomt, så I kan sidde alle de steder, hvor man normalt kan sidde, altså selvfølgelig med undtagelse af, hvis der direkte står, at her må man ikke sidde, for der er nogle af sofagrupperne, der er blevet lukket, for eksempel. Men ellers må I gerne komme og være her, og laboratorierne er et fint sted at være. Super, tak. Sten, må jeg spørge med? Ja, selvfølgelig. I forhold til eksamen, ikke? Ja. Fordi at, altså, jeg har hørt, at man ikke må høre musik, fordi det tæller ikke som et hjælpemiddel, eller det tæller ikke som, det tæller som kommunikation med andre, eller med omverdenen. Ja, det er irriterende, at man ikke må det. Jeg ved simpelthen ikke, hvor den åndssvære regel den kommer fra. Men gælder det så også til hjemme? Altså de her kommende eksamener, fordi de er hjemme? Det er jo et godt spørgsmål. Man kan sige, hvordan fanden skulle nogen finde ud af, om du har radioen stående tændt i baggrunden? Altså, jeg har i hvert fald ikke til hensigt at lege politi og komme hjem til jer hver og så se, om I har radioen tændt. Så, okay. Så altså, jeg tager det fuldstændig cool. Man kan sige, at det, der bliver lagt vægt på med en hjemmeeksamen, er, at I ikke må snyde, så I må selvfølgelig ikke hjælpe hinanden. Og det kan være svært at kontrollere, og det er derfor, at I når I bliver inviteret til den her hjemmeeksamen, så bliver I så lige henvist til, at I jo har skrevet under på det her æreskodex. Men altså, jeg mener, at der er jo ikke nogen som helst form for hjælp i at høre musik. Personligt så... Hvad der siger, gør det. Altså, hvis du har det godt med det, jamen, så gør det endelig. Altså, det betyder ingenting. Og det vigtigste det er, at du sidder komfortabelt, befinder dig godt, har indrettet din arbejdsplads fornuftigt, og så i øvrigt ellers kan bevare en god koncentration 4 timer. Og jeg synes, at det, at man skal sidde hjemme og tage eksamen frem for en i en gymnastiksal, det er så grænseoverskridende, at det må fandme være rimeligt at kompensere i form af at tænde for sin radio, hvis man har lyst til det. Okay. Så jeg ikke fik svaret på det. Det gjorde du. Tusind tak for det. Det var så lidt. Sten, kan du gentage, hvilke opgaver, der kom til evalueringen senere? Ja, det kan der. Der kommer en tilstandsmaskineopgave.
som den første, så kommer der en, altså en klassisk tilstandsmaskineopgave, sådan en, hvor man skal udfylde en tabel, og så skal man lave nogle Carnot-kort, og så skal man tage en kredsløb, altså sådan en helt klassiko. Så kommer der en tilstandsmaskine mere, men det er en, hvor man får givet et kredsløb, hvor der er brugt en digital tæller, og så sidder der sådan noget, og så bliver den så på en eller anden måde kontrolleret, og det er jo der, hvor I skal have fat i det, vi lavede i lektion 18, og specielt havde vi en funktionstabel for, hvordan sådan en den fungerer. Og det er den, der er på tavlebilledet 2, helt ude i højre side, altså lektion 18, tavlebilledet 2. Og det er jo det der med, om den bliver loaded, eller den bliver reset, eller hvad den nu bliver. Så kommer der en operationsforstærkeropgave, og endelig så kommer der en knudepunktsopgave, som erstatter transistoropgaven, som var i det oprindelige eksamenssæt. Og knudepunktsopgaven giver ikke super pæne tal, fordi det egentlig har stjålet fra Hampley-bogen, og han er ikke så god til pæne tal, som jeg selv synes, jeg er. Men altså, dels for at få opgavemængden til at passe sammen, og så jo også bare for at få repeteret knudepunktsmetoden. Det er jo en af vores vigtigste redskaber. Og tilstandsmaskinen vægter 30% opgaven med tælleren vægter 25%. Opgaven med operationsforstærker vægter 25%, og knudepunktsopgaven vægter 30%. Nej, undskyld, vægter. Nej, nu sagde jeg noget vrøvl. Jeg tager det helt forfra. Tilstandsmaskinen vægter 30%. Tælleren vægter 25%. Operationsforstærkeren 20%, og knudepunkt 25%. Så altså sådan nogenlunde ligelig fordeling. Var det uddybende nok svar? Ja, tak. Så blev klokken vist 3 minutter over, så jeg tænker, at vi godt kan starte igen. Det næste, der står på vores plan, det er, at jeg vil give jer en kort introduktion til transistor, og så vil jeg vise jer, hvad en transistorkarakteristik det er. I sidder med en foran jer i form af det dokument, I downloadede tidligere, og så skal vi lige prøve at lave en opgave, hvor vi arbejder med en transistorkarakteristik. Allerførst vil jeg lige fortælle lidt om, hvad en transistor er for en størrelse. Og jeg vil faktisk tage udgangspunkt i noget, vi talte om sidste gang, nemlig en diode. Og det vælger, fordi en transistor, det er en diode, og så plus noget ekstra. Men der er altså en diode inde i en transistor. Og vi husker, at det vi gjorde, når vi lavede en diode, det var, at vi tog et basismateriale, for eksempel noget silicium, og så forurenede vi det på en sådan måde, at vi anbragte nogle ioner i de to ender af den her siliciumklods, på en sådan måde, at der opstod en voldsom asymmetri. Og det virkede på den måde, at når man forsøgte at sende ladningsbærer den ene vej, altså pressede dem ud af spændingskildens plus og ind i det positive område der,
og der gik de hen frivilligt, fordi alt er bedre end at være inde i plus på spændingskilden. Så de løb derind og fik i samme øjeblik øje på, at der sidder nogen derovre, de meget hellere vil over at lege med. Så de skyndte sig ind i den anden ende af klodsen her, og da de var kommet herind, så fik de så øje på minuspolen på spændingskilden, og der tænkte de, at der vil de gerne skynde sig hen, for det er der, de allerhelst vil være i hele verden. Hvorimod, når man forsøgte at sende dem den anden vej, så flygtede de fra pluspolen, løb herind, og der kunne de godt lide at være. Og så havde de faktisk ikke lyst til at komme videre, for de havde ikke lyst til at gå derhen. Og det betød samtidig, at de kunne ikke, de vidste ikke, at der var en minuspol på spændingskilden heroppe. De blev simpelthen stående der og nægtede at gå derhen, for de ville absolut ikke hen og lege med dem derhen. Og det er jo fordi en ladningsbærer, den er jo per definition positivt ladet. Og det gjorde så, at vi fik en anode og en katode på vores diode, og vi fik en komponent ud af det, der var god til at lede elektrisk strøm den ene vej, men absolut ikke havde lyst til at lede elektrisk strøm den modsatte vej. Og sådan er en transistor også bygget op. Man kan sige, at den eneste forskel, jeg har lavet her indtil nu, det er sådan set, at jeg har anbragt den ene ledning vandret i stedet for lodret, som de var vist begge to vandrette sidste gang. Men det gør jo ikke nogen forskel. Vi har stadigvæk den her asymmetriske klods. Og det eneste forskel er så sådan set, at vi navngiver benene lidt anderledes. Vi kalder det her ben, det positive ben, det kalder vi for basis, når vi har at gøre med en transistor. Og det negative ben, det kalder vi emitter, når vi har at gøre med en transistor. Emitter betyder udsenderen og refererer til, at ladningsbærerne kommer ud den her vej. Basis, det vender vi lige tilbage til, hvad det betyder. Så har vi selvfølgelig en strømstyrke, der løber ind igennem vores komponent. Den kalder vi I-basis. Og selvfølgelig har vi også en spændingsforskel hen over komponenten. Og i stedet for at kalde den VD, som vi plejer at gøre, så kalder vi den VBE. Og det refererer selvfølgelig til, at det er spændingsforskellen fra basis til emitter. Og plus betyder fra, minus betyder til, så derfor VBE i den her rækkefølge. Så har vi faktisk en diode, og det betyder, at kigger man på en karakteristik for en transistor, så får man altid to. Og den anden vender vi tilbage til. Den ene hedder input-karakteristikken, og det er faktisk sådan en, jeg har givet jer, som I regnede på for en time siden. Det var derfor, der stod noget forkert på akserne i forhold til dioden. Der står VBE givet i volt, og der står IB givet i mikroampere, og så fik I den her karakteristik. Det var faktisk den, vi tegnede på lige før. Så det, jeg gerne vil understrege, det er, at når man skal regne på en transistor, så er halvdelen af arbejdet, det er altså sådan set noget, vi kan i forvejen. Det var selvfølgelig derfor, jeg brugte en halv transistorlektion på at repetere diode. Så nu håber jeg, at det giver god mening. Så har vi så noget mere på en transistor, og det er så det, der gør, at det nok er, er tæt på at sige, at det er det 20. århundredes vigtigste opfindelse. I hård konkurrence med visse slags medicin, men ser man lige bort fra penicillin og den slags ting, så er transistoren i den grad det 20. århundredes vigtigste opfindelse. Fordi det, der er fuldstændig vanvittigt genialt ved transistoren, det er, at udover bare at være sådan en almindelig halvleder, altså en komponent, der kan lede strøm den ene vej, ikke den anden vej, så er det faktisk tilføjelsen her, der gør den helt ekstraordinær. Man tager nemlig ikke bare og laver de her to felter her på sin siliciumklods. Nej, man laver et ekstra negativt felt herop. Og der lader man også en terminal på. Derfor har transistoren tre ben. Og det tredje ben, det kalder man kollektoren. Det betyder så selvfølgelig opsamleren. Og man sætter også en spænding hen over transistoren her, og den kalder man så VCE. Det, der er genialt, det er, at den strømstyrke, der kommer til at løbe den her vej ind, den kalder vi selvfølgelig IC. Den afhænger af IB. Men den er meget, meget større end IB. Sådan som man faktisk nærmest får lyst til at tegne størrelsesforholdet på den her måde her, at man har en fuldstændig vild rivende flod, og så kommer der sådan nogle små dråber her ind fra den ene side, og så har man den her gigantiske strøm, som, som kommer ud. Men at den her strøm herop, den afhænger nærmest lineært
af den strøm, der kommer ind herude. Så det her op, det er altså IC, vi symboliserer her. Og det, der kommer herover, det er IB. Så det geniale er altså, at en lille bitte strøm, nogle ganske få mikroampere, som vi jo faktisk lige har beregnet i opgaven, kan faktisk gøre, at der løber en strøm, der kan være hundredvis af gange større. Og det geniale er, at den lille strøm kan kontrollere størrelsen af den store strøm. Så jeg kan altså modulere eller tilpasse den store strøm ved at tilpasse den lille. Det er det, der gør, at en transistor kan bruges som forstærker. Så jeg har noget småtteri, jeg gerne vil have forstærket. Det putter jeg ind på basis. Der er navnet basis, fordi det er den, der er basis for, at der sker noget herop. Og så kan jeg faktisk få en langt større strøm ud af det. Og hvordan fanden kan det ske, tænker man så? Og der må I altså have mig undskyldt. Jeg har ikke kunne finde nogen analogi ud over den her. Og så ved jeg godt, at den er måske ikke helt politisk korrekt i disse tider, men vi tager den lige alligevel, så kan I hænge mig en anden gang. Fordi hvad er det, der får nogle ladningsbærer heroppe? Altså det er jo den forkerte vej fra minus og hen til plus. Hvorfor gider der overhovedet løbe en strøm der? Hvorfor gider der løbe en stor strøm? Det giver jo ikke mening. Og hvorfor er det, at den strøm, der kommer herinde, at den så lige pludselig kan sætte processen i gang? Jo, nu kommer min analogi, som sagt ikke er helt politisk korrekt. Ladningsbærerne, de kommer jo herind ude fra basis, og så hopper de herned, og det vil sige, en gang imellem, så efterlader de en tom plads, hedder det herinde. Og jeg plejer at sammenligne det med, I godt husker i gamle dage, før der var noget, der hed corona, der gik man sommetider i byen. Og så sidder man derinde på sådan en bar, og så sidder man og får øje på, at hende der sidder op på en af de høje barstole, hende vil jeg skulle da egentlig skide gerne op og snakke med. Jeg kan se, at der sidder en fyr ved siden af, så jeg holder mig selvfølgelig lidt tilbage. Så sker der så heldigvis det på et eller andet tidspunkt. Så ham der fyren, der sidder ved siden af hende, han skal ud og tisse. Så han rejser sig op, og der bliver en ledig barstol. Ligesom der bliver en ledig plads herinde, når en ladningsbærer hopper afsted. Og hvad sker der så inde på den her bar? Ja, man kan næsten se det for sig. Der sidder selvfølgelig ikke kun mig. Der sidder 50 andre, ligesom mig, der gerne vil hen på den der ledige barstol. Så vi drøner op, og så rejser vi ellers afsted hen for at komme til at optage den der plads. Fordi vi skide gerne vil hen og sidde der. Så det er det, jeg siger. Den er måske ikke helt politisk korrekt, men det er faktisk præcis det, der sker. At når en ladningsbærer forlader en plads herinde, så opstår der et lille tomrum. Man kan sige et lille ladningsbærerunderskud. Og det opdager de ladningsbærer, som ellers sidder herop og sidder standby, de får pludselig øje på, at der er et lille tomrum hernede, de kan gå ned og fylde ud. Fordi en af dem, der kom herfra, akkurat lige har forladt den plads. Og så er det, vi får den her store klump af ladningsbærer, der hopper ned for at optage en plads. Og det er ikke usædvanligt, at det kan være 400 ladningsbærer, der konkurrerer om hver en plads. Og så kan vi godt forstå, at jo mere basisstrøm, jeg sender igennem, altså jo oftere der bliver en plads ledig hernede, des oftere kommer der en klump på 400 nye ladningsbærere for at optage pladsen. Og så er det, vi har det her med, at hvis vi justerer på basisstrømmen, så justerer vi faktisk kollektorstrømmen lineært, men mange gange større. Så jeg håber, I kunne bruge analogien, og så, som jeg siger, så kan I jo hænge mig for den en anden gang. Det, jeg lige sagde her, gav det mening? Ja, det synes jeg. Det er godt, der er ikke nogen, der protesterer heller. Ja, jeg har bare et spørgsmål. Ja, værsgo. De positive ladede ioner, løber de ned gennem E? Ionerne løber ikke nogen steder, men ladningsbærerne løber, og alle ladningsbærere til sammen, både dem, der kommer herfra og dem, der kommer herfra, de ender med at komme ud hernede. Så på den her tegning symboliserer den her flod C, og den lille bæk, den symboliserer B, og det hele kommer alt sammen ud igennem E. Yes, tak. Der er navnet emitter, altså udsender, det er der, hvor ladningsbærerne kommer ud. Var det svaret til Thomas? Ja, det var, tak. Det betyder så faktisk, at hvis man kigger på en karakteristik for kollektordelen af transistoren, så bliver det ikke helt så simpelt som herop, fordi karakteristikken afhænger af basisstrømmen. Så med andre ord, det giver altså ikke mening at kigge på kollektorkarakteristikken, før man er færdig med at tegne på basiskarakteristikken. Herop, der tegner man på den for at finde ud af, hvad basisstrømmen bliver. Når man så har fundet ud af det,
så ved man, hvad der sker på kollektorsiden. Og det giver sig lidt til udtryk på den måde, at karakteristikken for en for kollektordelen af en transistor består ikke bare af én karakteristik, men består i virkeligheden af mange karakteristikker, faktisk uendelig mange, men man viser så kun et passende udsnit i databladet. Og læg mærke til, at de vandrette karakteristikker, og det har jeg været en del rundt i tidligere, vandrette karakteristikker, det er jo strømkilder. Og hvorfor får vi en strømkilde? Jo, det gør vi jo, fordi at når vi har bestemt, hvad basisstrømmen er, så får vi en kollektorstrøm, der er en eller anden faktor, den plejer vi at kalde beta, gange større end basisstrømmen. Og så er det det, vi får som kollektorstrøm, og det bliver så resultatet. Og det vil sige, når jeg har bestemt en bestemt basisstrøm, det kunne være de 12,5 mikroampere, som vi havde i regneopgaven tidligere, så ved jeg lige pludselig, hvad basisstrømmen er, og så kan jeg gå ind og finde på karakteristikken, og nu står der ikke 12,5, men det er fordi, jeg kun har skrevet på hver anden. 2,5, 5, 7,5, 10, 12,5, så er det altså den her karakteristik, der er gældende i den situation. Og det, man kan gøre for at tydeliggøre det, det er, så kan man jo tage sin karakteristiktegning, og så kan man jo lige markere den karakteristik, man så endte med at skulle bruge. Og hvis det var en perfekt strømkilde, så ville den selvfølgelig fortsætte over til minus uendelig. Det er godt nok et fæsen krit, det her. Prøv lige igen. Det var bedre. Nu burde man kunne se, at jeg har gult den op eller fedt den op. Den fortsætter så ikke over til minus uendelig, fordi vi stopper altså på et tidspunkt, når vi nærmer os y-aksen, og så gør karakteristikken sådan det lidt sjove, at så dykker den ned, og så ender den nede i origo. Sådan der. Så det er altså den her karakteristik, der gælder, men vi kan se, at hvis vi ellers lige holder os væk fra y-aksen, altså sørger for, at der er spænding nok, så har vi faktisk den her strømkilde. Og vi kan så også se, at hvis vi ændrer basisstrømmen, altså hvis vi skruer op for kilden og gør den højere end de 1,6 volt for eksempel, jamen så får vi jo en anden arbejdslinje herop, så får vi et andet skæringspunkt, en anden basisstrøm, og det betyder så, at så er det lige pludselig en anden strømkilde, der gælder. Og så kan man godt se, at hvis man ændrer en lille bitte smule i strømmen over på basissiden, jamen så kan man se, at så rykker man opad her, og vi kan se i vores tilfælde med de 12,5, mikroampere, der kan vi så gå direkte ud og aflæse her og se, at det giver så en kollektorstrøm på 5 milliampere. Så 12,5 mikro bliver til 5 milli. Det er 400 gange kraftigere. Og gør jeg så basisstrømmen en lille smule større, måske hæver den til, lad os sige, 20 mikroampere, så er jeg heroppe, og så kan jeg se, så har jeg hævet kollektorstrømmen tilsvarende, nemlig fra 5 og til 8 milliampere. Stadigvæk sådan så, at det svarer til, at den er blevet ganget med 400. Men det er altså derfor, vi har alle de her mange output-karakteristikker. Vi har i princippet en til hver værdi af basisstrømmen. Og det er derfor, jeg siger, at vi har uendelig mange af dem, men man tegner så kun et passende udvalg. Og der er i navnet også input-karakteristik, fordi det er det her, man skal begynde. Men også fordi, hvis man laver en forstærker, jamen, så er det på basis, at man sender sit input-signal ind, fordi det er et lille signal, man gerne vil have forstærket. Og så er det ude på kollektorsiden, hvor man så får den store strøm, jamen, det er så samtidig det, der bliver outputtet fra forstærkeren. Der har man det kraftige signal, som man så kan sende hen til sin højtaler, eller hvad man nu har behov for. Så det er det, man skal vide om en transistorkarakteristik. Og der var en rigtig god opgave sidste år i det seneste eksamensopgavesæt faktisk. Det er det, der hedder T20, og det var opgave 5.2 og 5.3. Jeg skal nok gentage det næste gang og skrive det på den hvide tavle, men sæt T20. 5.2 og 5.3 er et fuldstændig mønsterperfekt eksempel på, hvor man bruger en input- og en output-karakteristik for en transistor. Så det var lidt om transistorens karakteristik. Transistorens symbol, det er sådan lidt afledt af diodesymbolet, og man kan jo diskutere, om man kan lide det eller ej, men man må bare affinde sig med, at det ser ud, som det gør. Det er ikke et perfekt diodesymbol, men det er sådan en pil, der ser sådan her ud. Og man følger lidt samme skabelon som heroppe, så vi har basis herude på den her side, så har vi emitter,
hernede, og så sidder der så i øvrigt sådan en lidt irriterende streg, og den sidder den forkerte ende af de uger, det er derfor, jeg kalder den irriterende. Men der er en mening med, at den sidder der. Det kan jeg lige komme tilbage til. Der har man basis-emitter-dioden, og nu tegner jeg med vilje den først. Og det gør jeg selvfølgelig, fordi at det er en diode, og det er vigtigt at huske på, at den skal bare behandles som en diode. Så den eneste forskel er altså, at VBE og IB erstatter VD og ID. Så har vi så den her kollektor af benet føjet til. Den sidder så herop, sådan i en symmetrisk konstruktion. Og så har vi kollektorbenet, der kommer ind den her vej. Så der har vi selvfølgelig vores VCE. Og der har vi vores IC. Så sådan der ser symbolet ud. Grunden til, at der er vist ligesom den her spærring herude, det er for at symbolisere, at det er en meget lille strøm, der går ind den her vej. Altså der næsten ikke kommer noget ind den her vej, og at det største flow, det foregår på højre side af den her spærreplade. Og det er det, jeg siger, at det kan man kunne lide, eller det kan man ikke kunne lide, men det er i hvert fald sådan, det er. Der findes masser af andre slags transistorer, og jeg kan bare lige nævne, at den type, jeg fortæller jer om her, det for det første kaldes en bipolær transistor. Det har noget med at gøre, at der er de to forskellige polariteter. Og så er det også en type, man kalder en NPN, fordi rækkefølgen er negativ, positiv og negativ af de der ladninger. Der findes også nogle omvendte, der hedder PNP. De er beskrevet i bogen, men det kapitel det afsnit gennemgår jeg ikke, fordi jeg ikke ønsker at skabe unødig forvirring. Jeg vil gerne have, at vi bevarer fokus, og så kan I altid på et senere tidspunkt beskæftige jer med PNP-type transistorer, når I føler jer mere fortrolige med tingene. Men det hvis nogen af jer har hørt de betegnelser NPN og PNP, så refererer det altså bare til rækkefølgen herinde. Og det er basalt set bare noget med strømvejene, der bliver vendt om. Hvis man kigger på symbolet hernede, så er der et par ting, der man lægger mærke til. Ja, man har IB, IC, og så har vi jo sådan set også en IE, og det var den Thomas, var det vist nok, spurgte om lige før. Og det er jo slet og ret, fordi der gælder KCL inde i transistoren også, så man kan sige, at vi har minus IB, minus IC, hvis man sådan laver et knudepunkt inde midt i transistoren, plus IE, lige med 0. Og det betyder jo, at IE, hvis jeg isolerer den på den ene side, bliver lige med IB plus IC, så det var jo sådan set det, der var svaret før. Så det er den ene ting, der kan være ganske nyttigt lige at vide. Og så at den anden ting, der er nyttigt at vide, det er, at vi definerer en størrelse, vi kalder beta. Og den kaldes strømforstærkningsfaktoren. Og nej, det er ikke tilfældigt, at vi bruger beta, for det plejer vi også at bruge med en strømstyret strømkilde. Og det er jo præcis det, en transistor er, en strømstyret strømkilde. Det er basisstrømmen, styrer kollektorstrømmen, så den lille strøm styrer den store strøm. Så der findes vitterlig en strømstyret strømkilde. Nu har jeg holdt det lidt tilbage, informationen siden lektion 5, men nu er der altså forhåbentlig en hel del ting, der falder på plads. Beta er så forstærkningsfaktoren, og det er altså, den finder man ved at tage forholdet mellem IC og IB. Og det betyder selvfølgelig, at man kan omvendt sige, at IC er lige med den her konstant, eller så nogenlunde konstant i hvert fald, IB. Næste gang skal vi nemlig se på, at det er ikke sikkert, at beta er helt konstant for en fysisk transistor, men for en ideel transistor, der siger man, at beta er en konstant. Og så har man jo, at IC ganske enkelt kan findes ved at tage konstanten, det er så 400 i det eksempel, jeg har vist jer, gange basisstrømmen. Så det er sådan set det, jeg vil kalde introduktionen til transistoren. Nu bruger vi de sidste 25 minutter på at lige regne et par opgaver, og så føler I jer forhåbentlig langt mere på hjemmebane. Inden vi gør det, skal jeg lige høre, om der er spørgsmål til de her ting her. Det lader ikke til at være tilfældet. Så har I jo nok gættet, hvad jeg skal bruge af den her fine karakteristik her til, og den skal jeg selvfølgelig bruge til at regne på et eksempel. Her er der for en gang skyld, har jeg været nødt til at skrive 6 plus 7 på de her to tavler, og det er fordi karakteristikken skal jeg bruge flere gange, og jeg skal faktisk også genbruge kredsløbet herover, men vi skal bruge det til to lidt forskellige ting. Først til et simpelt eksempel, og så til et lidt mere udvidet eksempel. Så
transistoropstilling, det hører til 6'eren, og så laver vi den så til en forstærker, og det er så 7'eren. Men det er selvfølgelig den samme transistor, og det er derfor, at der gælder den samme karakteristik, og det er derfor, vi bruger den både til 6'eren og 7'eren. Jeg har prøvet at samle det på en tavle, så det visuelle indtryk sådan bliver nogenlunde fornuftigt. Det, jeg har tænkt mig at gøre, det er at kigge på det her kredsløb. Og det er sådan en meget klassisk transistorkredsløb, hvor jeg har noget spændingskilde og noget modstand på basis, og jeg har noget spændingskilde og noget modstand på kollektorsiden. Det kan godt være, at det er mere kompliceret, men så kan jeg tvinge mig ud af det, så jeg kan få det til at se ud på den her måde. Så det her er lidt standard basiskredsløbet for transistor, lige så vel som vi har et for en diode. Right. Hvad er det så, vi har lært om transistor? Jo, altid start med input-siden, altså basissiden. Og så kigger jeg på den side herovre, og der føler jeg mig egentlig vældig meget på hjemmebane, fordi der sidder en spændingskilde, der sidder en modstand, der er et navn på strømstyrken, den hedder IB, og det er jo den samme strømstyrke som i RB. Præcis samme analyse, som vi lavede sidste gang, da vi skrev KCL op for vores diodekredsløb, der fandt vi ud af, at IR var lige med ID, og nu hedder det jo så bare IRB her lige med IB, fordi tingene har fået lidt nye navne. Og så har vi vores VD, der nu bare hedder VBE. Men ellers er det faktisk fuldstændig det samme kredsløb, som det, jeg bad jer om at regne på for en time siden, da I skulle lave den første tegneøvelse. Det var derfor, jeg havde tegneøvelsen med. Og så skrev jeg også ligningen op for en diodes arbejdslinje, og den hedder jo ID, er lige med. Jeg venter lige med at sætte indices på, men der stod ID, og så gav det jo en brøk. Og nede i bunden, der stod der RD. Det hedder den ikke mere. Nu hedder den, nu hedder den RB. Jeg var lige med at få, hvor den stod henne. RB. Så stod der VS. Den kommer også lige om lidt. Minus. Og så stod der VD. Og den hedder jo så VPE nu. Så jeg kan sådan set genbruge meget af den ligning, som jeg kender i forvejen. Og så sagde jeg, at jeg venter lige med at sætte et indeks på. Et indeks på, og det er jo bare B, så det kan vi jo sådan set også gøre. Så mangler vi lige et navn til kildespændingen, så det er her, der skal stå 1,6 volt. Og det var jo fantastisk nærliggende at så kalde den kildespænding for VB. Men det gør man ikke. Altså at skrive VB er lige med 1,6 volt, så skulle jeg skrive VB der. Det gør man ikke. Hvorfor gør man nu ikke det? Jo, fordi at VB, ligesom VA og VC, ja, lyder det lidt knudepunkt sagt. Det kunne man fejlfortolke den og tro, det var en knudepunktspænding? Ja, det kunne man godt. Derfor kalder man den ikke VB. Men så har man så fået den fantastisk kreative idé at kalde den VBB. Så kan man i hvert fald se, at det ikke er en knudepunktspænding, og det er så blevet konventionen for navngivning af den kilde, der sidder herude på den her side. Og i vores konkrete tilfælde, der betyder det så, at vi får en ligning, der hedder IB, lige med en brøk, og der får vi de 1,6 volt minus VBE, divideret med 80 kilo ohm. Lyder det bekendt? Ja, det gør det da, for det er jo faktisk præcis den, I lige regnede på tidligere. Så der er ikke så meget hemmelighed i, at vi skal vælge et par punkter. 20 eller 0,20, og jeg kunne så vælge 0,8,10, og det kræver lidt omhu at tegne dem her ind, fordi jeg vil gerne have, at det bliver nogenlunde skalatro. Altså, det bliver nogenlunde troværdigt at se på, og det er jo fordi, vi skal bruge værdierne, så der har I jeres linje igen, og der har I jeres derind, og der har I jeres aflæsning, og nu spurgte jeg jer om at aflæse både spænding og strømstyrke, men vi kan jo se, at strømstyrken her er 12,5 mikroampere, og det var jo det, der gav anledning til, at jeg highlightede faktisk i den samme gule farve hernede, den ene af output-karakteristikkerne. Så er jeg færdig med input-siden, men det gav mig også en masse information, for nu ved jeg faktisk, hvad IC er. Nu skal jeg så bare have fundet ud af, hvad VCE er. Og der kan jeg faktisk med fordel bruge
output-karakteristikken. Og læg mærke til, at jeg har jo et kredsløb herover fuldstændig af samme type, som jeg havde på den anden side. Så selvfølgelig kan jeg tegne en arbejdslinje for den her side også. Det bliver noget med strømstyrken. Og hvad må vi skal kalde den? Den kunne vi jo kalde IC. Det er selvfølgelig det samme som IRC. Den bliver nok også lige med en brøk. Hvad må der skal stå hernede? Ja, der stod RB. Skal vi ikke gætte på, der skal stå RC? Der skal nok også stå minus VCE. Og så skal jeg altså lige se nogle hænder. Er der nogen, der har et godt forslag til, hvad jeg kunne kalde den spænding herover? Jeg må godt række fingeren op, så tager jeg en af jer. Det er jo bare en navngivningskonvention. Der er i hvert fald et par gode bud. Jonas, du var først. Vil du have den? Jeg tænker, den skal hedde VCC. Du tænker, den skal hedde VCC, og det tænker jeg da også. Og så er det jo, at jeg er så ærgerlig over, at de ikke sidder her foran mig lige nu. Fordi lige præcis i det her sekund, der ville der normalt gå et sug igennem auditoriet, og folk vil, det vil virkelig være det her indtryk af, ja, selvfølgelig. Tak, Jonas. Den skal selvfølgelig hedde VCC af samme grund, som den skulle hedde VBB, hedder det herovre. Navnet VCC er ganske enkelt det, vi bruger i digitale kredsløb. Hvorfor gør vi det? Fordi det er en spændingskilde, der bliver anbragt uden for den digitale kreds, og fordi at der faktisk sidder en transistor i sådan en opstilling her inde i den digitale kreds. Så nej, det er ikke tilfældigt, at vi bruger betegnelsen VCC. Og GND, det betyder bare ground, det er referencepunkt. Så navnet er altså simpelthen kollektorspændingen, henholdsvis referencespændingen. Det er derfor, der står VCC og GND. Men der skal selvfølgelig stå VCC her. Og i vores konkrete tilfælde bliver det så til, at der står IC er lige med, der står 20 volt. Minus VCE, divideret med 2K. Det var den der. Og det betyder jo igen, at så kan jeg sådan set tage og tegne en arbejdslinje, og det vil jeg lige prøve at gøre lidt skalatro igen her. Jeg skal bruge to punkter, og lad mig da prøve at gå med gratispunktet, sætte 0 ind. Så det bliver et punkt, der hedder 0, og skal lige have fundet y-koordinatet. Der står der 20 minus 0, det giver 20. 20 divideret med 2, det giver 10. Det er så fint. Og et punkt herop. Hvis man er rigtig heldig, så kan man gå med det andet gratis punkt også. Det er så der, hvor man, hvor man vælger VCE til 20 volt. Det er så 12, 16, 20. Den er her. Og der ved man, at der får man så 20,0, fordi så står der 20 minus 20, det giver 0, og 0 divideret med 2, det giver 0. Det passede. Så der får man lige så fint et punkt hernede. Så her kunne jeg faktisk gå med begge gratispunkterne, og det var jo selvfølgelig meget lækkert. Så skal jeg endnu en gang have linealen fat. Den er her. Den ser sådan der ud. Og så mangler jeg sådan set kun lige, jeg ved sådan set, hvad strømstyrken er. Den er 5 milliampere, så jeg mangler bare lige at aflæse spændingen. Det kan vi gå herned og gøre, og der står 10 volt. Og det er nok, jeg skriver 10, fordi der står volt på aksen herude. Så har jeg sådan set løst den opgave. Så det er sådan, man griber en transistoropstilling an, og det er præcis det, man skulle gøre i den der eksamensopgave fra ZT20. Spørgsmål 5.2, det handlede om at tegne den der og finde IB, og spørgsmål 5.3 handlede så om at tegne den der og så finde, VCE. Og det er jo sådan en rigtig klassisk tegneopgave. Og at tænke sig, det fik man min sanden sammenlagt 9 point for, 4 for den og 5 for den. Eller også, det Sten, ja. Vil du ikke ud fra IC-formlen for enden lave en rød stjerne, fordi du har brugt rødt kridt over på skævet? Jo, ud fra den der? Ja, og så en gul ud fra den anden. Det er bare, når jeg tager screenshot, så kan jeg huske, hvad de henfører til. Så var det en god idé. Det er da det, vi gør. Perfekt. Det er nok kommet for at blive, så Jonas, hvis du kigger med på videoer fra de kommende semester, hvis du på et eller andet tidspunkt falder over på YouTube-kanalen, så vil du opdage, at du bliver groftet, du bliver hårdt og groftet af plagieret. Ja, det er perfekt. Det er så godt.
der er mange idéer, blandt andet sådan en som den der, den er blevet til gennem input i, det er faktisk en kursus-slutte-evalueringsinput, så sådan er der så meget. Ja, men det var sådan set et eksempel på en transistoropstilling, og nu var det jo så mig, der stod og gennemgik den, og det var det selvfølgelig, fordi I jo lige skulle kende, hvad hedder det, proceduren. Det, jeg vil udsætte jer for nu, det er, at jeg vil prøve at ændre den her spænding. Jeg vil ikke ændre på den her spænding, så det vil sige, altså, når jeg ændrer på den her spænding, så bliver den her lavet om, og det vil sige, at den her kurve bliver anderledes. Men når jeg ikke ændrer på den her spænding, så ændrer jeg ikke på den her kurve. Jeg ændrer til gengæld, når jeg ændrer den her op, så får jeg et andet skæringspunkt, og når jeg får et andet skæringspunkt, så er det jo en anden karakteristik, der er gyldig, og så får jeg alligevel et andet skæringspunkt hernede. Right. Det er den opgave, jeg vil kaste jer ud i, og den bruger vi lige 10 minutter på her. Nu her. Og så skal jeg lige have flyttet det der VBB, fordi jeg skal bruge pladsen deroppe. Og jeg vil faktisk genbruge opstillingen. Det, jeg vil gøre, det er, at jeg vil gøre fuldstændig, som man gør i en forstærker. Jeg vil tilføje, og det her det er faktisk sådan, forstærkeren ser ud, når man, inden man putter noget input på den. Så det er også derfor, når man tænder for en forstærker, så bruger den altså strøm, også selvom man ikke putter noget ind i den. Men nu vil jeg så tilføje en komponent på det her sted, nemlig en ny spændingskilde. Den spændingskilde, den skal så symbolisere inputsignalet. Det kunne være noget, der kom fra en mikrofon for eksempel. Og jeg forestiller mig, at inputsignalet skal se sådan her ud. Det skal være en sinus. Sinusen skal have en amplitude på 0,4 volt. Så det vil sige, at heroppe, der har jeg altså en Vn, der er lige med en amplitude på 0,4 volt gange sinus. Og så sætter jeg lige bare lige prik som indmanden på den der sinus, fordi jeg har ikke sagt noget om tidsaksen. Det, der skal stå herinde, det er jo normalt omega gange t, hvis I har stødt på sådan noget i matematik eller fysik tidligere. Men det er altså udelukkende et spørgsmål om, hvor hurtigt den oscillerer, altså dens frekvens. Men det, der er interessant for os her, det er faktisk amplituden. Fordi nu sidder der to spændingskilder i serie. Og det betyder, at nu bliver de to spændinger lagt sammen. Og det er den sammenlagte spænding, der jo optræder herude. Det vil sige, at det er den sammenlagte spænding, som skal med ned i den her ligning hernede. Man kan egentlig sige, at det tegneri, vi har lavet, det repræsenterer jo sådan set bare de tidspunkter, hvor sinusen lige tilfældigvis er i gang med at have sin nulgennemgang. Jeres opgave er at finde ud af, hvad sker der, når sinusen er oppe på toppen, og hvad sker der, når sinusen er nede i bunden. Det er godt nok fesen grøn, men det kan man vist godt se. Ja, oppe i toppen, der bidrager sinusen med 0,4. Det vil sige, der bliver summen her 1,6 plus 0,4. Så står der altså 2 volt her i stedet for. Så det er den linje, der svarer til 2 volt minus VBE over 80K. I skal tegne herover. Jeg kan godt afsløre, den kommer til at ligge over. Når sinusen så er i bund, det er så hernede, der bidrager det med minus 0,4. Så har vi 1,6 minus 0,4. Det er 1,2. Så står der 1,2 minus VBE over 80K. Det giver en tredje linje. Den ligger så under, kan jeg også godt afsløre. Og det så handler om, det er at for hver af de to nye linjer finde ud af, ja, hvor ligger de, for dem tegnet, for fundet IB. Og når I har fundet IB, så bruge output-karakteristikken, som I har på jeres tegneark, til så at få highlightet den rigtige af de her linjer, og så få fundet i de to tilfælde, hvad bliver så egentlig VCE. Og jeg har fundet ud af, at VCE blev 10 volt i nulgennemgangspunkterne, så det var der, og det var så lidt herhen, og det var lidt herhen. Så I skal bidrage med et punkt, der ligger herovre, og et punkt, der ligger herovre, så kan jeg tegne sinusen og finde ud af, hvad forstærkningen er. Når vi har gjort det, så er vi færdige. Vil du så anbefale, at man tager 0,6 på VBE anden gang, fordi det er halvdelen igen? Ja, det kunne man godt. Det kunne der godt være god mening i. Jeg kan så sige, at jeg har valgt talværdierne, så det er næsten ligegyldigt, hvad jeg vælger, så får jeg noget forholdsvis pænt. Men
I tager lige tegnearket frem, og ja, den der røde streg, som jeg har tegnet på output-siden, den kan I jo sådan set tegne ind på jeres output-side, og I skal bruge den til, når I har fundet jeres IB. Og sådan bare for at få lavet lidt variation i det, så kan jeg få lidt forskellige spørgsmål, så kunne jeg foreslå, at dem af jer, der har fødselsdag på en ulige dato, I tager plus, og de af jer, der har fødselsdag på en lige dato, I tager minus. Jeg har på en ulige dato, så jeg skal altså gå med 2 volt på det her sted. Og så får I lige tegnet linjen og fundet et skæringspunkt. Det tænker jeg, vi godt lige kan bruge 5 minutter på. Så har vi 5 minutter til opsamling, og så er vi eksakt on time. Spørgsmål? Nej, værsgo, sæt i gang.
Ja, I fik 7 minutter, og jeg håber, I nåede i mål med den af opgaverne, der var jeres. Man kan sige, hvis I kan lave den ene, kan I jo også lave den anden. Jeg har tegnet de to linjer ind, og da jeg skulle tegne den øverste, det var den med 2 volt. Der gik jeg med punktet 0 og så punktet 1. Jeg kunne have gået med stort set hvad som helst andet, fordi det giver nogle forholdsvis pæne tal, men nu havde jeg dem på min skala her, og jeg prøver sådan at udnytte skalaen nogenlunde fornuftigt. Så kan jeg se, at jeg får min tanden en linje, der bliver parallel med den, jeg havde i forvejen. Hvorfor gør jeg det? Jo, fordi hældningskoefficienten er udelukkende bestemt af modstanden. Den har jeg jo ikke skiftet ud. Så sådan kunne jeg sådan set også have konstrueret den, hvis jeg ville det. Men jeg får i hvert fald en linje, det er så den blå, og jeg får et skæringspunkt, der hedder 17,5 mikroampere. Og når sinusen er i bund, og jeg går med de 1,2 volt, som spændingen her, ja, jeg har stadigvæk samme hældning, så igen en parallel linje, og jeg går med punktet 0 og punktet 0,6 volt, altså igen den halve værdi, så jeg har punktet 0,15 og så 0,6,7,5. Tegner linjen, aflæser skæringspunktet, ja, det bliver så 7,5, for det ligger tilfældigvis lige der ved de 0,6, og heroppe, der har jeg så, som sagt, de 17. Dem har jeg markeret hernede, der har markeret i blåt den øverste, og i grønt den underste, kan se, de ligger på hver sin side af den gule, sådan ret som forventeligt. Og så kan jeg se, at den ene svarer så til 7 mA, den anden til 3 mA i kollektorstrøm, men nu var det spændingen, jeg havde spurgt efter, og der kan jeg se, at jeg får en spænding på 6 volt, når sinusen er i top, og en spænding på 14 volt, når sinusen er i bund. Så det betyder faktisk, at når inputten er i top, så får jeg kun 6 volt. Når inputten er i bund, så får jeg 14 volt. Men det, jeg har fået ud af det sådan set, er, at jeg har puttet en spænding ind. Det kunne være en spænding, der kom fra min mikrofon, for eksempel. Og jeg har fået en spænding ud, der er større. Og jeg kan jo lige spørge mig selv om, jamen, hvor stor er egentlig sinusen herover, og en af de måder, vi kan beskrive den på, det er jo ved dens, det vi kalder peak-to-peak, variationen. Det er jo den afstand, som vi har her, vi kalder V, peak-peak. Og jeg kan se, at den går fra minus 0,4 til plus 0,4, altså sammenlagt 0,8 volt i peak-peak. Hvad har vi herover? Der har vi... Igen, en V-peak-peak her, men det er så på output-siden, og output-siden det er jo så VCE. Så ja, det er faktisk her, man sætter højtaleren til, og det er faktisk her, man sætter mikrofonen til, når man har lavet sådan en forstærker der. Ja, hvor langt er der? Der var 14 i det ene yderpunkt, der var 6 i det andet yderpunkt. Det er min sandten en forskel på 8. Og så er det jo ikke nogen kunst at beregne spændingsforstærkningen, fordi den er jo... det hedder det V-out, divideret med V-in. Det lærte vi dengang, vi havde med operationsforstærker. Så forstærkningsfaktoren er altså 8 volt i forhold til de 0,8 volt, som vi puttede ind. Og det viser sig faktisk, at den her opstilling her, den her forstærker, givet de komponentværdier, vi har, givet transistorens karakteristik, så har forstærkeren altså en forstærkningsfaktor på 10. Så nu har I set jeres første transistorforstærker, og I har ovenikøbet lige fået repeteret, at der er noget, der hedder spændingsforstærkningsfaktoren, og I har fået set nogle gode eksempler på karakteristikkerne. Og det, jeg har lavet her, det er selvfølgelig, eller det viste sig så at blive en inverterende forstærker. I ser, at den vender om på sinusen, så den bytter om på positiv og negativ halvbølge. Så det er også derfor, jeg har sat numerisk tegn på AV, fordi forstærkningsfaktoren er jo ikke plus 10, men er jo faktisk minus 10. Men altså numerisk forstærker den med 10 gange. Det var jeres første transistoropgave. Jeg håber, at den gav mening. Har I spørgsmål til den? Ja, så skulle det lige være, hvorfor det er, den forstærker på minus siden, eller på nedad. Altså hvorfor den vender om på kurven. Ja, det er jo også noget lidt sjovt noget, men det gør den jo egentlig, fordi at input-spændingen, når jeg løfter input-spændingen op, så bruger jeg en højere karakteristik, og så er det jo fordi, jeg har negativ hældning på den her linje, det har jeg jo altid, så når jeg løfter
inputstrømmen op, så vil jeg bevæge mig opad, men imod venstre, fordi jeg skal være et eller andet sted på den her røde linje for at tilfredsstille kredsløbet herover på outputsiden. Så en stigende inputstrøm medfører altså så faktisk, at jeg kører opad mod venstre, og dermed falder outputspændingen. Hvorimod en faldende inputstrøm, det betyder, at jeg bevæger mig nedad, og det trækker mig så mod højre. Så man kan sige, at det følger af geometrien i tegningen. Men det er jo lidt sjovt, at det er sådan. Jeg ved ikke, Jonas, var det svar på det, du spurgte om? Ja. Andre ting? Det lader ikke til at være en tilfælde. Så tager vi en tour de force på tavlerne. Og i dag var der jo ikke så mange. Og vi kan jo lige starte med... Lad os have dem pænt i rækkefølge. I dag kommer de faktisk tilfældigvis pænt i rækkefølge. Så I får lige den første her, panel 1 og 2, arbejdslinjen. Så hvis I fik den, så får I lige eksemplet herinde bagved. Den kan godt være der. Sådan der. Det er så panel 3, eksamensopgaven. Og mens I tager den, så kan jeg godt lige gøre klar herover. Godt. Så tager vi 4'eren og 5'eren. Og det er vist den, det er den, hvor kameraet zoomer forkert. Sådan der. Det er bedre. Og I får den lige uden mig. Så har I den tredje diodeopgave og panel 5 med introduktionen til transistoren, så kan I jo altid grine min platte analogi. Og endelig den, vi havde her som den sidste, nemlig transistoropstillingen, der så i virkeligheden viste sig ikke bare at være en kedelig transistoropstilling, men rent faktisk viste sig at kunne bruges som en forstærkeropstilling. Når vi satte sinusformet signal på inputtet, så kunne vi faktisk trække et sinusformet signal ud, der var blevet forstærket 10 gange. Og om ikke andet så billedet af karakteristiktegningerne plus det dokument, I selv har liggende, skulle gerne være gode noter fra lektionen i dag. Right. Så er vi der, hvor vi lige skal have en pause. Og når vi har gjort det, så skal vi i gang med vores prøve. Og den ligger inde på Learn. Den bliver tilgængelig her kl. 10, eller jeg tror faktisk, den bliver tilgængelig 5 minutter i hvert fald kl. 10. Vi har 2 timer til den, og skal aflevere den kl. 12. Jeg lukker Zoom-mødet ned, imens I har prøvet. Så hvis I har behov for at kontakte mig i mellemtiden, for eksempel fordi I ikke kan finde prøven, så er vi nødt til at aftale, at det gør I lige på mail. Og min mailadresse står også inde på Learn, men ellers den er ikke så svær, så I kan godt lige få den i chatten her. Og jeg åbner mailen lige med det samme her bagefter. Men grunden til, at jeg lukker Zoom, det er for at kunne få genereret en video, der kommer min mailadresse. Det er, at jeg kan få genereret en video, som jeg kan få lagt på YouTube, og som kun indeholder den her del. Så åbner jeg Zoom-mødet igen kl. 12, og sådan cirka 12:15, der vil jeg så lave noget underholdning, som jeg har annonceret. Så det vil sådan set, det er der spørgsmål til proceduren. Husk, at det her det er helt og aldeles frivilligt at deltage i. Men jeg tænker da, at det kunne være sjovt, hvis der i hvert fald var nogle stykker, der havde lyst til at deltage i det. Men det er selvfølgelig op til jer. Spørgsmål? Ellers vil jeg bare sige, at vi tager 10 minutter. Det er okay at tage 10 minutters pause. Klokken er nemlig 5 minutter i, så vi er lige 5 minutter forsinket. Og det betyder selvfølgelig, at I må gerne aflevere 5 minutter over 12. Så passer det også med 10 minutters pause, inden den er 15:15. Hvis der ikke er flere spørgsmål, så lukker jeg mødet nu og får genereret en video. God fornøjelse med prøven, og jeg tænder for mailen. Ja, så kan jeg lige sige tak for i dag. Tak for det.